Det var pissefedt i Roskilde. Det var det sygeste shit. Det var vanvittigt. Var du oppe foran? Ja, jeg var helt oppe. Det var fandme vanvittigt. Jeg har anderledes i forhold til i aften. Det må man sige. Mere intimt i aften. Det var meget intimt i dag. Men til gengæld var Køge et fucking glad sted at spille. Og totalt skud ud til alle, der var her. Det var mega baus. Det var det sygeste shit. Jeg synes, de gjorde det rigtig, rigtig godt. Jeg synes, det var for vildt på en torsdag, altså. Vi havde sådan lidt regnet med, at der kom 20 eller et eller andet. Og så stod Fabian og sådan, der kommer en masse mennesker. Så kommer han bare ud, så det sådan, hey! Det var fandme fedt, altså. Rigtig godt. I went to see Jigga, she went to see Z-Trip. Perfect. I took a seat on the ice cold lawn. She handed me an ice blue bong, whatever. She said she wanna be a dentist really bad. She's in school paying for tuition, doing porn in the valley. At least you're working, but girl, I can't feel my face. What are we smoking anyway? She said, don't let the high go to